Ja, goddag og velkommen. I dag skal vi binde giffelregn. En utrolig giftig flue, der kan bruges til havørter, til naphans, til dåsetun og til hajer. Jeg fisker primært hajer i maj- og fjordmatten, og så små børn. Ja, vi starter ud med en lille krog, som vi sætter i fluestikket. Den her flue, det er hvad vi inden for fagets fire vægge kalder for en game changer. Ja, hvis du har prøvet alt, og der er ikke noget, der virker, så lige på vej hjem fra fisketuren, så lige køre forbi vuggestuen eller børnehaven, så lige knalde sådan en over hegn. Den er sikker hver gang. Der er en eller anden lille unge, der altid bider på den. Det er en god flue. Nå, krogen i stikket. Så tager vi giffel ind over sådan her. Giffel. Og tager vi en bindetråd. Sådan der. Og så har jeg lavet sådan nogle rigtig små giftige rejeøjne i sukker og karamel. De er simpelthen så farlige. Det er helt vildt. Ja, børn, de er helt vilde med det. Satan tro. Sådan der. Så skal vi have lidt flash på. Jeg laver altid børnene rigtig godt til. Hvis der er sådan, jeg har lidt problemer med det hele, så lige smid det flash på. Sådan der. Flasken, det lugter af karamel, så den er også sikker. Så skal vi have lidt chokoladesauce på. Og det er jo ligesom Claus Eriksen, han siger med flasken. Flash er godt. Meget flash er ikke nødvendigvis meget godt. Så derfor så skal der rigeligt chokoladesauce på. For sådan der. Sådan der. Og sådan der. Og sådan her. Så skal vi lige sørge for at få lidt på krogen der også. De der små børn i sat ned med nogle sno. De er nogle sno nogle. Så skal vi lige have dækket krogen lidt der. Sådan her. Ja. Så laver vi lige en whip finish her. Sådan der. Og så prikken over i det. Lige sådan en lille flag i. For sæt, det er virkelig det, der gør forskellen. Jeg børn, de er helt vilde med det. Hermed en giffelreje. Ufattelig giftig.